Det er larmet. Så er du ikke til mekaniker. Så er du til din bilpartner. Det er ikke ham, der skyder. Okay. God tur. Til noget. Som I jo nok kan se på titlen, så kommer den video til at handle lidt om bryllup. Faktisk kun om bryllup. Det er jo sådan, at mig og Nicoline, vi er blevet gift. Og det blev vi den 13. april. Vi valgte at holde et lille bryllup, fordi at vi ville egentlig hellere bruge penge på rejser. Og så har vi også lige købt et hus, og det har jo selvfølgelig også været ret dyrt, kan man sige. Så det har været med til at sige, at ja, vi vil gerne giftes nu. Og så har vi simpelthen valgt at sige, jamen, så tager vi på rådhuset, og så holder vi et lille bryllup. Jeg filmer jeg bare. Nå. Og helt lille, det blev det jo faktisk ikke. Jeg har skrevet ned og regnet sammen, hvor meget vi har brugt på brylluppet. Men vi slap ret godt fra det, synes jeg. I forhold til, at vi faktisk endte med at være 44 mennesker i vores garage. Han får værst af hans tæer. Woo! Vi valgte nemlig at holde brylluppet herhjemme i vores nye hus, fordi at mange af dem, der kom, ikke rigtig havde set huset overhovedet. Så vi tænkte, det var en smart idé at simpelthen sige, jamen, vi holder bryllup og indflytterfest på en gang. Jeg har skrevet alle vores udgifter ned på et Word-dokument, og så vil jeg gennemgå dem med jer for ligesom at sige, det var sådan her, vi gjorde for at spare penge. Nicoline, hun brugte 1400 kroner på frisør, og jeg brugte 360 kroner. Og det var altså både for at få håret klippet og for at få skægget klippet, stusset, hvad hedder det, trimmet. Og så brugte Nicoline 250 kroner på en kjole, hun fandt på en side, jeg ikke husker, hvad hedder. Men hvor man sælger brugt tøj, og den her kjole, den var brugt én gang eller sådan noget. Og så kostede den 250 kroner. Det var fint jo. Og jeg købte tøj på Zalando og Asos. Jeg havde vesten i forvejen, og jeg havde skoene i forvejen. Så jeg købte et par bukser, et slips og en skjorte. Og det kom jeg så af med cirka 700 for. Og som jeg sagde før, så holdt vi det her hjemme i vores garage. Det var sådan, at vi simpelthen tømte hele garagen for, hvad vi havde taget stå. Og så fyldte vi den simpelthen op med stole og bord. Altså vise, det valgte vi at sige, at det skulle være plastik. Fordi at det var nemmere, når vi nu skulle have tre gange mad. I stedet for at skaffe noget service eller lege noget service i porcelæn, og så skulle bruge tid på at vaske det op under festen. Det gad jeg satme ikke. Så vi valgte at sige, at vi købte alt i plastik. Gafler og knive i plastik. Skeer, whatever. Og så købte vi også nogle af de der aflange, retanklede bakker der, som man præcis bruger til pølser og sådan noget. Og jeg tror, sammen med det og så due og bordløber, det kom vi af med 1600 for. Så vi kom altså af med 1600 for service og due og alt det der. Og det synes jeg faktisk, der var sådan lidt dyrere end jeg regnede med, fordi, men det er også på grund af priser på plastik, det er jo bare steget voldmeget opad, og det er der ikke nogen, der kan gøre noget ved. Men jeg er stadig mere tilfreds med det, frem for at vi skulle til at vaske op, eller have en hel masse til at stå, og så have noget ekstra service, vi skulle låne eller lege eller et eller andet. Så egentlig så synes jeg faktisk, det var den bedste løsning. Vi har også købt sådan noget som helium, det købte vi på inde på Nyborg, tror jeg. Vi fik det bestilt hjem, og det var der ingen grund til, men det gjorde vi. Ballonerne, dem købte vi på Temu, og jeg stod lidt i et dilemma lige pludselig, fordi jeg tænkte, vi skulle også have noget aktivitet, og jeg er rigtig glad for den aktivitet, der hedder at slå søm, og det kan vi rigtig godt lide her i Jylland i hvert fald. Så jeg slog til tasterne og begyndte at søge rundt efter en træstub, fordi de kan godt være lidt svære at skaffe, hvis man gerne vil have nogen til en okay pris i hvert fald. Så jeg fik sådan set min svigerfar til at skaffe en, og samtidig så skaffede min fætter også en, og på samme tid med det, så skaffede min svoger også en. Så jeg endte faktisk med at have tre. Det endte så med, at den tredje den gik i stykker, og det var en lidt længere historie. Så vi endte faktisk med at have to træstube til at slå søm, som jeg satte op ind i sådan et rum, der er ved siden af det store rum, hvor alle brugerne og sådan noget stod. Og det fungerede bare rigtig godt, og folk de var mega glade for, at der var den aktivitet. Det fornemmede jeg i hvert fald, at folk de var.
Og alle de her stole og borde, dem skulle vi jo skaffe på en eller anden måde. Og det var faktisk lidt et cirkus, fordi at vi kender jo en hel masse i familien, som har borde og stole, men de har jo ikke så mange, at vi kunne låne et sted fra, så vi tror, vi endte med at låne fra 5, 6, 7, 8 forskellige eller sådan noget, både af borde og stole. Og så endte vi ved at købe 5 klapstole selv, og 2 klapborde, campingborde også, de der man klap sammen. En anden ting, som også er ret vigtig, er der i hvert fald nogen, der siger, det er blomster. Vi endte faktisk med at virkelig og gøre det billigt med de her blomster. Vi tog ud dagen før, og så købte vi nogle blomster hen ved en lokal blomsterhandel. I stedet for at købe en brudebuket og buketter hver for sig til bordene, så købte vi altså en masse små buketter, hvor der var sådan noget 3 for 150 eller sådan noget, eller 200, 3 for 200 tror jeg. Og dem købte vi 2 gange af, så det var 400, og så købte vi nogle blomster ved siden af. Jeg tror, vi endte med at bruge blomster for en 600-700. Og det var også på den måde, at min lille bustbuket blev til. Noget, som virkelig er vigtigt, det er jo kagen. Ingen tvivl om det. Vi gjorde det, at vi lavede flere forskellige kager. Nu siger jeg vi, det var ikke mig. Men blandt andet min mor og flere andre, de fik lavet nogle kager, som vi så havde til at stå på et bord sammen med noget kaffe og noget, og så havde vi ligesom sådan en bryllupskage i midten af det hele. Lige den der del, den har jeg ikke decideret tal på, men jeg har tallene eller beløbene fra de forskellige indkøb, vi har lavet, hvor vi har købt over flere omgange. Og så sørgede vi selvfølgelig også for noget alkohol til vores gæster. Nicoline, hun var i Tyskland for at hente noget alkohol og noget sodavand og lidt forskellige små ting til festen. Og der kom vi altså af med 1600, og udover det, så købte vi også en lille smule, når de har været på tilbud i forskellige dagligvarerbutikker. Og nu tænker I jo nok alle sammen, jamen hvad fik I for noget mad? Vi fik faktisk, allerførst der fik vi pålægskagemand, og der bestilte vi 2 pålægskagemand, som kostede, jeg kan faktisk ikke huske om det var 5,99 eller 6,99, men jeg har skrevet 1200 i alt på mit Word-dokument, så jeg tænker, det var 5,99. Efter det, så kom resten af gæsterne, og så fik vi altså sådan en kagebord med den her bryllupskage og kaffe selvfølgelig, og alle mulige forskellige slags kager. Og til sidst, der fik vi aftensmad, som bestod af frikadeller, kartoffelsalat, salat, pølser, brød. Og det var mega billigt, fordi vi købte mange af de her pølser i en eller anden spar, et eller andet sted, hvor at de havde, var det 2 kilo eller sådan noget, som du kunne købe på et ja-tak-tilbud. Der var ikke nogen, vi betalte for at servere eller noget som helst i løbet af dagen, så nogle gange kunne man selvfølgelig godt ønske, at man har haft lidt bedre tid til de forskellige ting, og tiden gik også meget hurtigt, og det skal det selvfølgelig også en dag, fordi ellers tiden går hurtigt, når man har det sjovt, ikke? Men der var nogle stykker, som var rigtig gode til at hjælpe. Havde det ikke været for dem, så havde der slet ikke været noget, der hedder aftensmad til festen. Så det med, at man har noget familie, der hjælper en, det er virkelig, virkelig vigtigt, også når man har sådan en fest her. Så tak til alle gæsterne. Jeg tror næsten ikke, der har været en gæst, som var inviteret, som ikke har gjort et eller andet for at hjælpe med festen. Jeg har regnet alt sammen, mere eller mindre, og det er også fordi, at jeg har købt noget rødvin og noget chokolade af min søster, men hun har ikke meldt tilbage, hvor meget jeg skylder for det endnu. Så derfor så har jeg sat sådan en cirkebeløb ved den. Så derfor så hedder vores beløb, indtil videre i hvert fald, 8.000. Og det er jo vanvittigt billigt, når man tænker på, hvad det kunne være, og hvad nogen bruger på et bryllup. Og det er ikke fordi, jeg siger, at det skal man ikke gøre, men jeg siger bare, du kan godt holde et bryllup for 8.000. Og jeg tror faktisk, allerførst så havde vi valgt at sige, jamen det kommer nok til at koste 5.000 eller et eller andet. Vi blev så lidt overrasket, og det blev lidt dyrere. Og det havde vi også forventet, faktisk, et eller andet sted. Så jeg tror sgu ikke, jeg havde regnet med, at jeg ville ende med at bruge 5.000, men jeg har nok tænkt, det er cirka der, vi er. Og så tror jeg også bare, at jeg tænkte, vi kommer ikke over 10.000, det gør vi ikke. Og det gjorde vi heller ikke. Og jeg synes, det er så fedt, at vi fik det her tæring sammen. Så ja, du kunne sagtens blive gift og holde et bryllup for less. Altså, det behøver ikke at være guld og girlander over det hele. Og hvis du har noget familie, der vil hjælpe dig, så er det også et kæmpe plus. Det ved jeg i hvert fald, at det var det for os. En ting, der virkelig gjorde meget for budgettet, det var også, at vi valgte at holde det hjemme. Og hvis vi ikke havde gjort det, så kunne det hurtigt være 8.000 bare for stedet. Så ja, tusind tak, fordi du klikkede ind på videoen, og der kommer selvfølgelig meget mere herfra. Om det så bliver mere bryllupsrelateret, det ved jeg ikke, men vi havde i hvert fald en virkelig god dag. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du tog med, og vi ses i min næste video.